Hej, i dag skal jeg vise jer, hvordan man laver et kvadrat på GeoGebra uden gitter og akse. Et kvadrat med firkant, som har 4 lige lange sider og 4 lige store vinkler på 90 grader. Vi starter med at vise, hvordan man fjerner gitteret. Det gør man ved at højreklikke på musen, og så kommer der et ikon, hvor der står nogle forskellige valgmuligheder på. Og så trykker man på gitter, og så forsvinder det. Og så gør du bare det samme, når du skal fjerne aksen ved at højreklikke på musen, men i stedet for at klikke på gitter, trykker du bare på akse, og så er aksen fjernet. Det næste man gør, er at man trykker på den anden første firkant oppe i venstre hjørne. Så kommer der nogle valgmuligheder frem, og et af dem er punkt. Du vælger så punkt. Når du så har klikket på punkt, kan du tage musen ned på tegneblokken, og så klikke en gang. Når du har trykket på musen, kommer der et blåt punkt frem. Så trykker du på den tredje knap oppe i hjørnet, og så kommer der nogle valgmuligheder frem. Du trykker så på den, hvor der står linjestykke med givende længde. Når du har gjort det, trykker du på punkt A, og så kommer der en boks frem, hvor du kan vælge, hvor lang den skal være. Vi har valgt, at den skal være 10 cm. Og så trykker du på OK. Når du har gjort det, kommer der en linje frem. Så trykker du på fjerde sidste knap oppe i venstre hjørne, og så trykker du på vinkel med givende størrelse. Når du har gjort det, trykker du på punkt A, og så over til punkt B, og så kommer der en boks frem, hvor du kan vælge, hvor stor vinklen skal være. Vi sætter den til 90 grader, og så trykker man OK, og den skal stå mod uret. Når du har trykket OK, kommer der en ny prik frem. Så går du op i den tredje kasse oppe i venstre hjørne, hvor du så trykker på linjestykke. Så trykker du på punkt B og ned på den nye prik. Så har du fået en ny streg, der forbinder punkt B med det nye punkt. Så trykker du igen på den fjerde sidste knap oppe i venstre hjørne og vælger vinkel med givende størrelse. Så trykker du på punkt B og ned til det nye punkt. Og så kommer der en vinkel på 90 grader op. Så går du op i kassen nummer 3 i venstre hjørne og vælger en linjestykke. Så trykker du på A1 til B1, og så trykker du på B1 til A, og så har du et kvadrat. Nu skal vi finde arealet, men inden vi gør det, skal vi først have lavet det til en polygon. Du går op i den første kasse oppe i venstre hjørne, og vælger den, der hedder polygon. Du trykker så på punkt A, og til punkt B, til punkt B1, til punkt B1, til punkt A. Godt. Nu har vi fået lavet en polygon. Så går du op i fjerde sidste kasse, hvor der er en, der hedder areal. Du trykker så på boksen. Så kommer der en hvid firkant frem, der hedder areal, og der står så, hvor stort areal kvadraten har. Når du skal finde omkredsen, går du op i den samme kasse, i fjerde sidste bokse oppe i venstre hjørne, og så trykker du så på længde. Du trykker så på et punkt af et af de blå punkter, og så ind på midten af vores kvadrat, og så kommer der en omkreds, og så altså hvor stor omkredsen er. Så nu har du fået lavet et kvadrat uden gitter og akse i GeoGebra.